Skal man lave Limbombe SBC FC 24? Igen, ligesom tidligere, da vi snakkede om Forbes, så til den her pris, han koster kun 34.000. Der kan man nærmest ikke sige nej til et kort med to playstyle plus, næsten 90 i tre forskellige stats, 4 stjerne skills, 5-star weak foot, specielt fordi han selvfølgelig har chancen for at blive opgraderet. Jeg vil stadig mene, selvom Ajax selvfølgelig ikke har haft den bedste sæson i hele verden, så vil jeg stadig mene, Ajax er favoritter. Hans playstyle, det er Trivela og Powershot, rigtig, rigtig fin. Finesse ud over det med technical, quickstep, long throw af en eller anden grund. Ser rigtig fint ud, kan spille på begge flanker, 91 pace, 90 shooting. Hvis han vinder, så bliver han selvfølgelig god. Smid en hunter på ham, så ser han faktisk rigtig god ud. Så igen, så bliver det go herfra, venner. Stort go faktisk.